fordi... Det skal du jo. Det var jo sådan, at du i morges startede dagen noget anderledes, end du plejer. Ja. Nemlig med en løbetur. Ja, det var min meget søde kollega, som synes, jeg skulle prøve noget nyt, som de har hørt om. Noget, der hedder... Ja, det er mine, og de har været brugt lidt. Noget, der hedder løbe. Sightseeing. Og det naturlige valg faldt jo på mig, fordi jeg er ekstremt sporty. Det er klart. Det eneste, jeg fik at vide, det var, at jeg skulle møde op i Mors på Kongens Nytorv. Godmorgen. Godmorgen, Jens. Er du frisk? Ja. Jamen, det kan du se. Hvad er det, vi skal? Jamen, vi skal ud på løbesightseeing i København. Så tager vi en 8 km rundt i København. 8 simpelthen? Ja, 8. Det har aldrig løbet så langt før. Ej, men det, i hele mit liv. Jamen, det føles ikke så langt. Det er godt. Lad os komme afsted. Super. Så gør vi. Kan du godt løbe og snakke imens? Ja, det går normalt ganske godt. Hvor meget løb er det? Hvor meget sightseeing er det her? Jamen, jeg vil sige, det er 50-50. Det er selvfølgelig ikke noget træningspas. Altså, jeg vil nok sige, lige nu er det mest løb frem for sightseeing. Ja, det er rigtigt. Så hvis der er mange gæster, så holder vi nogle lidt længere pauser, hvor jeg fortæller om... De ting, vi ser, de ting, vi løber forbi, ja. Fortæller lidt. Er vi ikke ret mange i den her gruppe? Så vi går holde en pause. Så kan man så se her, nu er vi selvfølgelig på Amalienborg, og vi kan se garden. Er du med, Jens? Ja, kommer nu. Kommer nu. Ja, godt. Jeg er langt igen. Ej. Så løber vi så her forbi Mærsk hovedkvarter. På højre side kan vi se Operaen, ja. Og så... Den vej er havfruen. Men hvorfor er det, at vi skal løbe? For det første er der jo et fantastisk velvær ved at løbe, men også at man kan se byen et sted, hvor der ikke er så meget trafik. Hvor mange turistkilometer får du løbet? Nu er det lavsæson, så det bliver mellem 30 og 40 kilometer lige nu. Okay, det er lavsæson. Så vil vi se den lille havfru her. Ja. Hvordan er det? Fint. Nu er vi fremme, ikke? Jo, nu er vi halvvejs jo. Vi skal tilbage igen. Kan du ikke bare løbe i forvejen? Jeg kommer lige lidt. Okay. Du er okay? Til den vej. Ja. Vi ses. Ja, hun finder jo nok selv hjem. Ja, jeg tror, at du fandt det godt hjem, ikke, Lina? Det gjorde jeg, men jeg savnede det. Ja, nej, men jeg skulle lige noget andet. Ja. Jens. Ja. Altså, jeg så jo godt, at du hoppede ind i en bil. Er det ikke for strangt, Lina? Jo, jeg synes også, jeg blev lidt ensom på turen. Ja. har du nogensinde haft så dårlig en løber på en guidetur som Jens? Nej, det har jeg. Jamen, den er hele vejen næsten. Ej, jeg var lidt imponeret, for jeg synes faktisk, det gik ret stærkt der igennem Bredgade. Mm. Der gjorde du det okay. Ja, det gjorde det også lidt. Ja. Men er Jensen en typisk løbeturist, eller er det nogen, der er i lidt bedre form, du normalt løber? Altså, entusiasmen var der bestemt, så det var jo dejligt. Kondien haltede måske en lille smule, men der er stadig hele sommeren. I rotter jer sammen. Sisse, ja. Er du ikke sød? Men må jeg lige mærke lårbasserne? Er de hjemme? Kun lidt. Sisse, jeg tror, du skal ind og snakke, og så se på nogle kjoler lige om et øjeblik, så kan vi lige tale lidt alvorligt sammen. Ja. Hvor mange løbeturister har du egentlig? Altså, det er jo lige opstartsfasen, så nogle gange er der nogen, der står nede ved H.C. Andersens statue, og andre gange, så står jeg dernede klokken 7 om morgenen nogle gange, eller klokken 10 om formiddagen, og så er der ikke nogen. Hvad gør du så? Så løber jeg en tur selv. Og sådan bare for sjov? Bare for sjov. Så her den anden morgen var jeg faktisk på Christiania klokken 7 om morgenen. Det er varmt anbefales. Virkelig en god tur. Hvordan fik du egentlig ideen til det her med at lave løbeturisme? Ja, løbesightseeing. Det var egentlig en kombination af to ting. Det er en kombination af, at jeg var en tur i Wien, hvor jeg var ude at løbe med en veninde, som tog mig ud og fortalte mig, at her er alle turistattraktionerne, men her skal du gå hen senere, og sådan her er Østrig og den østrigske kultur. Og jeg bare tænkte, det er helt fantastisk. Og så den anden ting er også, sådan, ligesom var jeg virkelig... drivet bag var, at jeg har rejst rigtig meget, især med arbejde, og har nogle gange fundet, det er en udfordring faktisk at kombinere og se det sted, man nu engang er, og så også egentlig fordyrke den motion, man gerne vil. Og så synes jeg, det er en god kombination.
Hvem er det egentlig, at din forretning, kan man jo godt kalde det, selvom der ikke er så meget gang i væsen endnu, hvem er det, den henvender sig til? Der er umiddelbart tre målgrupper. Der er til ad hoc-turisten, som jeg siger, det er klokken 10 formiddagsture, hvor vi løber sådan den traditionelle rute rundt, hvor jeg også fortæller meget om den danske kultur og sådan lidt, hvad der måske er lidt skævt omkring Danmark. Skævt på den lidt spændende måde. Og så har jeg også til forretningsrejsen, hvor jeg har nogle klokken 7 ture, som starter til bare en time. Og så det skal være effektivt. Det skal være effektivt, lige præcis. Og så slutter klokken 8, og så kan man egentlig komme ud, og selvom man har et presset på grænsen forretningsrejsen, så kan man stadig komme ud og se byen og dyrke motion. Og den sidste målgruppe, det er så sådan firmaer eller sådan møde eller konferencer. Så hvis det er, at man gerne vil have det med som et socialt indslag, ligesom få folk med ud at løbe og fornemme det sted, de nu engang er. København er et fantastisk sted, at de så også kan gøre det på en sjov og anderledes måde. Jamen, held og lykke med din Bix, og tak for turen. Vi ses til den næste tur. Mm-hmm.